Så står jeg her sammen med Jens og Erik. Det er par af legenderne her fra Bogense Gymnastik- og Idrætsforening. Vi står her efter nok den største kamp i klubbens historie. Ja, vi får sådan en kold bajer, det vil sige, at det er så hyggeligt efter fodbold at få en kold bajer. Det er jo en tradition. Jens, velkommen her til Esbjerg Sport. Jeg har kaldt dig en legende. Kan du ikke fortælle os andre, som ikke kender dig så godt uden for Fyn, hvem du egentlig er fra Bogense? Jo, men det kan jeg da godt. Jeg har vel spillet et par 100 kampe for Bogense. Hele min opvækst har været i Bogense fodbold, eller GIF. Og så har jeg spillet sammen med Erik, da jeg kom op og blev senior, og Erik han lå som 10'er på midten og styrte boldene og servicerede og fodrede os andre op foran. Så det var en hyggelig tid, og det var sjovt at spille fodbold i tidens morgen, da jeg kom op som senior. Jens, altså grunden til, at vi også kom til at tale sammen, det var fordi, du har sådan et rigtig godt klublogo, Hellas Verona, hvor vi sådan kom i snak om en anden, skal vi sige, fodboldspiller, Preben Elkjær, El Sindako. Ja. Det er jo det her med, at det er charmen ved at spille fodbold, og det er jo så den måde, man kommer i kontakt med hinanden. Så siger du, så skal vi da også have fat i Erik. Han står her, Erik. Ja. Du er jo også en af legenderne her i BGIF. Prøv lige at fortælle, hvad det også er. Hvorfor du også er en af de her legender, som vi... Jamen, jeg har jo spillet fodbold siden 1976, da jeg var 19 år. Og lige pt. Der har jeg rekorden med 375 kampe, tror jeg, på første hold. Men den tror jeg blev overgået nu inden så længe, fordi der er jo nogen, der får 350 kampjubilæer i dag. Ja. Så det er fint, der kommer nogle nye unge mennesker til. Ja, det sagde jeg næstformand Maja, eller Signe godt nok, at der var en, hun havde ham mistænkt for at regne lidt på det, men det havde han ikke sagt. Men det må vi se. Det er Mikkel. Jeg tror, han overgår mig, og det glæder mig da. Ja. Nu skal I lige høre, jeg har et spørgsmål til jer. Nu hvor I har været her i den her klub her så mange år, og man trækker et hold, en institution i dansk fodbold som Esbjerg FB. Hvad betyder så en aften for jer to? Jamen, det er jo sjovt at komme tilbage og se alle sine tidligere holdkammerater. Jens blandt andet jo, ikke? Så jo, det er rigtig hyggeligt, og vi møder mange mennesker, og Esbjerg er jo en af de store danske fodbold, det må vi sige. Men det er desværre nogle år siden. Ja, desværre, ja. Hvad siger du, Jens? Hvordan har du det med sådan en aften som den her, når du har spillet så mange kampe? Det er komme tilbage til ens gamle hjemmebane, og så hilse på en masse gamle holdkammerater, og rende ind i Erik, som der måske mange år siden, jeg har set ham sidst. Ikke? Så det er rigtig hyggeligt, og det er sjovt at komme ud og se et storhold som Esbjerg med en lille klub som Bogense, og så se hvilken forskel der er i tempo. Så det er rigtig sjovt. Altså det er også det, som vi begge to, vi har snakket meget om, men også, jeg også har nævnt lidt over for Erik. Charmen ved fodbold, det samler sgu folk, og det der med, at man så kan stå og grine af de sjove historier, som man lavede for 30-40 år siden på banen, ikke også? Så man ser klubben få sig sådan en festdag som det her. Hvordan har du det med? Kan du ikke give mig ret i det, Jens? Absolut. Det har været en fest, og det er det også for Bogense, og tab 6 år, det er hørligt. Det kan man jo godt leve med. Altså, et eller andet sted, så kunne vi godt have gået hen og blive meget større. Jeg havde gættet på, at den blev tocifret, men det gjorde den så ikke. Og et flot og godt målmandsspil af Bogenses målmand, så det... Skal vi ikke også tre her? Skal vi ikke lige udråbe Bogenses målmand til man of the match med den indsats? Hans gjorde det virkelig, virkelig godt. Ja. Og jeg kan jo glæde mig med, at jeg har spillet sammen med hans far også. Så det kan vi jo sige til det, at han gjorde det virkelig godt, og han begrænsede nederlag. Det har du helt ret i, Jens. Ja. Altså nu også det her med, at Esbjerg FB kommer ud til Bogense, ikke også? Altså, hvad betyder det for klubben, tror I? Jeg tror, det betyder rigtig meget, fordi jeg tror ikke, vi har haft så stort hold i en kamp, der betyder noget. Nej. Der har selvfølgelig været nogle træningskampe, opvisninger, men det var jo ikke noget. Ja, netop. Går man videre, men det var overmagt. Jens, sådan en kamp som den her, de her drenge fra Bogense, hvordan har de det i morgen, tror du? Jeg tror, de har ret ben. Jeg tror også, de har været glædet sig til kampen, og har fået sove nat. Så jeg tænker, at de er helt ude af det. Ja. Der var også lidt forskel i tempo. Kære Jens og kære Erik, skål og tak for en hyggelig stund sammen med. Jeg vil til at stoppe fra nu og sige tak for den her gang og vende mig hjem til Vestkysten. Og god tur hjem til Esbjerg. Ja, tak. Tak, drenge.